Så er vi klar igen. Vi er langt ude i Nordsøen. Vi har sejlet længe. Nå, nu skal vi ud, og vi skal ud og kigge på nogle offshore rev. Og lidt vrag og lidt sjove ting. Så ja, vi glæder os. Og der er fantastiske forhold. Vi kan se i bunden. Så er vi tilbage under vandet ved vestkysten, og det er igen efter havbars. Vi tager ud til et offshore rev, og der er bare den vildeste sigt og den vildeste kælp overalt. Jeg tager mit første dyk. Og så bliver jeg budt velkommen af en kæmpe stime brislinger. Kigger efter, om der er noget, der går dem i halene og jager dem. Der er et vrag i området. Men vi tager den stille og roligt, inden vi kommer hen til det. Vi skulle nødig skræmme, hvad end af liv, der måtte være der. Her er jeg hen ved vraget, og begynder stille og roligt at fiske af. Jeg håber på at kunne se en havbars inde i en af hulerne i vraget. Jeg har ikke så meget bly på, og kommer faktisk til at rode lidt rundt. Lidt uheldigt. Jeg tager fat i noget tang, og begynder bare at lægge aspeto i stedet. Vi havde håbet på lidt mere action i det her område. Men hold op, hvor er det flot. Så vi kom til Hanstholm. Vi er lidt kolde. Vi har været en sejltur igennem, og der er bare ikke særlig meget liv, desværre. Så vi prøver ved en af de mere kendte spots. Den undersøiske. Altid spændende at dykke ved den undersøiske mole i Hanstholm. Jeg ligger og lyser ind i hulerne og håber på at se noget sølv. Så jeg opdager slet ikke den der rødtunge, der er lige til venstre for mig. Op på stenen. Det ville ellers have været en ny art for mig. Der er en del mørksej på molen. De har ikke rigtig den størrelse, de skal have. Håber selvfølgelig på, at der kommer noget større ind. Den havde måske været okay, den der. Der er også lyssej. Historien er lidt den samme. De er meget små, og den store, den dukkede aldrig op. Jeg går ind på selve molen og kigger i hulerne der. Den her torsk, den er for lille. Shit, man. Delivery. Det er godt med høftefræseren. Det er sgu i orden, Stefan. Vi mangler lille kartofler.
Og Stefan er på sagen. Den var egentlig tiltænkt at køre fra høfte til høfte, men den kan sgu også andet, den høftefræser. Nu skal vi grille en masse lækker mad. Stefan har en bars fra i går, en hummer fra i dag, og faktisk også en makrel fra i går. Vi har ikke haft så meget held med fiskeriet i dag. Så, men vi har en dag i morgen også, så må ikke, at det går lidt bedre i morgen. Jeg har sat på det. Det er vigtigt, når man griller havbars, at man har et umanerligt stort bål. Ellers kan det simpelthen ikke lade sig gøre. Altså, vi skulle ikke gerne have ild i hele den her pavillon, jo. Undskyld, min ven. Så, han er færdig. Jeg halverer ham. Han er død. Det er kun nerver, der er tilbage. Så, bare lige nogle hvidløgsskiver her. Godt være, det lige skal. Lidt rough. Ned i hummerbasserne. Og så skal vi have en god klat smør. Og det er altså virkelig en god klat smør. Der skal man ikke være generet. Det er meget vigtigt. Det er meget, meget vigtigt. Ja, nu er du i hvert fald heller ikke generet. Nej, men der er ikke noget skam sig over her. Det er virkelig, virkelig vigtigt. Altså smør og hummer, det er bare makkerskabet. Salt. Så skal vi have den der persille her. Altså man kunne jo gøre det totalt fint og virkelig kæle med det, men det er der simpelthen ikke noget grund til. Flæk hummeren. Tag noget af det her. Tag tarmen ud af det, og så ellers bare give den de helt rigtige ingredienser, så er man der. Lidt suspekt type, der går rundt med en fisk og en lang kniv midt ude på landevejen. Og det her, det er altså grunden til, at man altid afskiller sin fisk ude i vandet. Ja. Så står man ikke på en landevej i Thy. Hvordan fanger du havbarsen? Den kom sådan hen over... jeg lige ligger der spættet i cirka 30 sekunder til et minut. Og så laver jeg lige akkuator op over en sten. Og så kigger jeg lige kort, og så kommer de sådan ind. Og så drejer jeg faktisk harpunen med den, så det er sådan lidt forbudt. For jeg kan godt se, at den er på vej væk. Og så laver jeg sådan lidt cowboyskud, hvor jeg sådan lige... Okay. Vildt nok. Ja, det var lidt heldigt. Den er flot. Den er rigtig flot. Ja, jeg har hovedet det her. Vi har kartofler dernede, havbars. Så har vi hummer heroppe. Så har vi makrel også. Meget salt. Og det skulle vi jo faktisk have gjort i går. Hvis vi laver den omvendte med staniolen, så holder det på røgen. Og så kan vi lave en lille olieovn. En lille importeret olieovn. Sådan. Altså det bliver jo også en form for grillning. Altså det er jo svært at undgå. Hvad siger du så? Så jeg dypper lige ned i noget af det her ekstra meget smør, der kom ud af det. Skal det hele med. Skål. Skål.
Ja. Han har også fået det, noget af det brændte der. Ja. Ja, det er det, grillen ikke kan. Ja, for fanden. Det her, det er jo kinden. Det smager helt seriøst som sådan en blanding mellem røget og grillet, makrel. Helt vildt lækker. Så er Jan på vej på hans første høftefræs. Jeg håber, du får en havbars, Jan. Ja, det håber jeg sgu også. Nu vikler vi lige alt det her ud. Først her ved akkersiden skal vi se, om der kan give lidt. Det er altid fuldstændig random, så man skal bare prøve noget af. Så lad være med at spørge, hvilken høfte vi er ved. Det er ligegyldigt. Når du kan høre motoren, så tag lige og vink. Så får han de to, og så tager jeg de næste to, eller hvad? Ja. Så er det 8. 9:30. Det er on. Vi ses. Jeg kommer hen til min første høfte og ser med det samme en havbars nærme sig. Jeg beslutter mig for at lave et exhale dive og skyde den ovenfra. Så er vi i gang. Fuck, det var hurtigt. Nej, det gik bare lige under mig. Med et exhale dive mener jeg, at jeg tog en lille udånding i stedet for en indånding, da jeg dykkede ned. Det er noget, man skal være meget varsom med, men det kan være meget effektivt, hvis man skal være meget stille. Jeg finder ikke mere på den her høfte, så jeg beslutter mig for at skifte. Jeg vil ud på spidsen og ligger spætto. Og efter et par dyk ser jeg igen en fisk fra overfladen. Jeg skulle måske have ventet lidt. Det var lidt min triggerfinger, der gjorde, jeg skød her. For det går hurtigt op for mig, at der var mange flere havbars. Prøv at se herude til venstre. Diveboarding af havbars, det er da vist en ny teknik for mig. Men okay, det virker vist. Rolig og så udånding og så falde ned mod den. Nu har jeg mine 2 havbars. Men det betyder så også, at det er kun, hvis der dukker noget andet spændende op, at jeg skal fange mere. Jeg håber lidt på, at der skulle være en multe eller en torsk, der går rundt. Men jeg ser kun havbars. Hej. Jeg har haft det for fedt, mand. Det skulle da gået ret godt, det der, Michael. Det er gået mega godt. Nej. Så jeg prøver ikke sætte mig på. Ja, det var træls, hvis den lige punkterer på toppen. Nå ja. Så her. Jeg har bare slet ikke set nogen. Ej, jeg har haft mange chancer. Ja. Prøv at se her. Det værste er, efter de her 2, så ser jeg en, der er endnu større.
Ja, så er det bare ærgerligt, når der har skudt 2, ja. Sådan er det. Ja. Men det var lækkert. Det var flot. God sigt. Sådan, mand. Hvad skete der, Jan? Jamen, I smed mig af. Så svømmede jeg ind til stenene. Og så lå jeg lige derinde i 2 minutter, slappede lidt af. Så tog jeg dyk ned. Og så på vej op ind i en hule, så kom den her sammen med en makker. Hej. Og så var det bare lige ned i hovedet. Easy peasy. Vi tager videre på et vrag, og Stefan starter lige med at se, hvordan det står til dernede. Der er hupper overalt. Er der det? Ja. Jeg prøver at tage dyk. Min harpun, den ligger nede ved, hvor der er 2 hupper mere. Skal jeg bare dykke ned her? Nej, læg dig over, så hold fast i den der. Nej. Læg dig over, så hold du fast i den der bøje, hvis du ligger og slapper helt af. Ja. Og så når du er klar, så dykker du ned langs linen. Ja. Og så når du så kigger du omkring, tag det stille og roligt, slap af. Når du har det frie fald, eller lige får du dernede, så lad være med at kigge rundt på vraget. Bare ned, og så tænk, du skal bare ned og røre vraget. Læg dig ned, og så ligger du der helt stille på vraget. Ja. Og så tager du lige sådan nærmest en dyb indånding, uden selvfølgelig også. Ja. Bare sådan, nu er jeg her. Og så kigger du rundt. Start med bare at komme ned, læg dig, kig rundt. Ikke noget med allerede begynder at lede. Bare lige komme ned og få den der. Når du så kommer op, så ligger der en ny, så er det Michaels tur, der ligger der. Så ligger han og laver bid op. Så ligger du ned, så kan du bare ligge og holde fast i bøjen hernede. Eller på linen her henad. Så ligger vi, og så laver vi bare sådan en hjul. Så dykker vi en af gangen. Og du må godt have ladt harpun, bare tænk over, hvor den vender henad. Helt blå hupper, prøv at se. Michael. Helt blå hupper. Jeg tager mit dyk på vraget. Og sigten er igen rigtig, rigtig god. Super lækkert at dykke her. Læg mærke til, hvor roligt jeg tager det. Det er fordi, jeg ved, at jeg får meget mere ud af det, når jeg bare glider stille og roligt rundt på vraget. Og det er også meget mere sikkert. Kigger ind under sprækkerne. Ser en torsk. Men igen, den må altså godt få lov til at vokse sig større. Her lander jeg direkte ned i en hummer. Så hvorfor ikke?
En flot hummer. Men den har sgu røven. Altså den er jo faktisk lovlig ved vestkysten med røven. Men det synes jeg vil være synd. Så den kommer altså tilbage igen. Jeg svømmer lige ned med den. Jeg vil egentlig gerne svømme den helt ned til vraget. Men min håndfri trykudligning, den er ikke super god, så den må lige tage resten af turen selv. Den her rogn. Hummeren her smutter væk fra mig. Men Stefan han ser lige, hvor den går hen. Dog har den rogn, så den ryger også tilbage igen. Der er ikke så mange torsk og sådan noget på vraget her. Det ligger heller ikke så dybt. Jeg tror, det var en 10-12 meter. Der er lidt lupper og lidt småtorsk, men det er ikke rigtig noget, vi synes er værd at tage med. Jan, vi ser her, er med på sin første tur ved Vestkysten, og også sin første vragtur. Det går jo skide godt. Fedt. Så du den der taskekrabbe der til sidst? Og det sidste spot. Jan har jo allerede trumfet med en kæmpe bars. Stefan har en flot hummer. Jan har også en hummer. Jan har faktisk... Nej, der er faktisk kørt det. Ja, Jan har gjort det fandme godt der. Jeg har faktisk den største hummer. Nu tager vi lige 72'eren. Hvad siger du? Er det ikke bare ind og så ud af? Bare ind af, så ind af. Der er sygt mange store pigvar i sandet her. Og store hummer og sådan noget. I holder mig væk fra spidsen, kan jeg høre. Vi begynder at dykke ved høfde 72. Jeg tager det igen meget, meget langsomt. Nu er det her mørksej, små mørksej, som ikke er så sky igen, men det er jo, hvis der skulle være en stor en, så er det jo typisk noget mere sky. Eller hvis der skulle være en havbars, eller en multe, eller et eller andet spændende. Jan dykker ned i samme hule for at fange sig en mørksej. Jeg tror, det er det dårligste skud, jeg nogensinde har lavet. Nå, hvad skete der? Jeg blev sådan bare totalt. Var den pæn? Nej, Det var okay. det var den største, der var i flokken. Der var altså nogle okay pænt dernede. Ja, jeg ved ikke.
kæmpe fornøjelse at dykke rundt i de her molekryds. Særligt her ved Høfde 72 er der bare uendelig mange huler altså. Men vi finder desværre ikke rigtigt det vi leder efter. Jeg har fanget 2 bars, så nu er jeg blevet bogey. Sådan er det. Det var lækkert! Stefan ligger derinde på høften der. Og så har vi Jan 3 høfter den vej. Er du klar til næste høfte, Jan? Yep. Fedt. Jeg synes ikke, jeg kan se noget sølv. Det er utroligt, vi har dig med, Jan. Så stjæler han bare alt shine. Ja, han shiner bare i dag. Hvad kan man sige? Hvad kan man gøre? Jeg tror faktisk, det var Jans første tur. Og det er jo, helt vildt. Må jeg lige se din bars? Jeg tror Sådan faktisk, en fin lille fætter. den største i samlingen. Ja, det er fandme fint, Jan. Ja. Tillykke med det. Tak. Det er jo Havrederen, det er formanden for Havrederen, så det er jo, der kan man jo se, hvad man får ud af at være med i Havrederen. Ja, men tak for en god tur. Jamen, selv tak. Og tak til jer, der har set med. Det er jo altid dejligt, I vil det, så vi ses bare næste gang. Og Stefan fik en flot blå hummer, ja. Det skal vi ikke glemme. Vi skal ikke glemme Stefans hummer. Eneste faktisk. Og en lille taskekrabbe var der også. Afskæld i havbarsen, inden I kommer hjem i køkkenet. Det bliver man sgu glad for. I næste video er vi i Norge. Det var rigtig, rigtig vildt. Yes, tak! Det her det er den flotteste fisk, jeg har fanget indtil nu. Uden tvivl. Uden tvivl den flotteste fisk. Abonner på kanalen, hvis du kunne tænke dig at se med, når den her video den udkommer. Du er også meget velkommen til lige at give videoen her et like og en kommentar, hvis du synes, at det var noget for dig. Og ellers så var det her faktisk tredje og sidste video fra mine havbarsjagter her fra sommeren 2022. Her ser vi et par klip fra de seneste 2 videoer. Har du ikke set de videoer endnu, så tag lige og klik på en af de her links her. Og har du set dem, så kan du overveje, om de kigger værd igen. Der er i hvert fald rigtig meget info om, hvordan du kan fange en havbars. Og så er der også nogle ret flotte naturoplevelser, jeg fik fanget på kamera. God jagt derude. Vi ses.